Giv lige en hånd, gutterne her. Vi hedder Freddy and the Phantoms. For det er, der ikke har fundet ud af det endnu. Og vi har fået ære i aften at åbne den her fantastiske aften, hvor vi skal have besøg af The Winery Dogs. Jeg kan godt sige, at vi har hørt lydprøven, og vi får set. Det bliver sat på faktisk. Anders, skal vi lige snuppe Shadows her? Yeah.